Hej, mit navn er Kim Johan Rasmussen. Jeg vil gerne invitere dig til en dag i fordybelse og healing med naturen, i naturen. I de skønneste, smukke omgivelser her i den her fredede natur på Arnæs, på Dragebjerget og omkring Dragebjerget her på Arnæs. Nu fik jeg trykket på den rigtige knap. De andre gange har jeg fået trykket på stopknappen i stedet for. Dragebjerget, som ligger heroppe bagved. Det er en rejse til at hjælpe dig, guide dig, give dig nogle værktøjer og nøgler til at komme dybere ind i tonen af, hvem du er. Essensen af din sjæls bevidsthed og kalden. Vi har valgt at være på den her unikke planet, som er en udviklingsplanet, som vi har glemt, fordi vi har valgt det koncept at glemme, hvor vi kommer fra, når vi går ind i den her planets bevidsthed. For det er en del af konceptet. At gå ind i det dybeste mørke og rejse os i lys og kærlighed til at blive kosmiske mestre. Væsener all over vores galakse ser os i kortene. Jeg kan ikke huske udtrykket, men det at den rejse vi gør her og gå så dybt ned i mørket og glemme hvem vi er og rejse os i ubetinget kærlighed til at blive kosmiske mestre er en unik gave, en unik rejse vi har valgt at være på. Jeg er blevet kaldet til at hjælpe og guide mennesker, som er åbne for naturen og kan mærke deres kald til at gå dybere ind med dem selv og med naturen. Og forstå, hvilken rødder vi er kommet fra, og hvilken forbindelser vi har til både Moder Gaia og universet. For vi er kosmiske væsener, der har taget bolig i den her krop og i den her verden og på den her planets bevidsthed. Vi vil lave nogle trommerejser og åndedrætsøvelser og meditationer. De gamle shamaner og aboriginals og hvad de hedder, urfolket på dansk. Jeg ledte efter det engelske navn, fordi mine kilder har været engelske. Snakker om den her fordybelse med Moder Gaia, elementerne, som en alkymisk proces til at forædle vores bevidsthed, vores nervesystem, vores chakras, vores lyslegemer, til at ascende ind i højere dimensioner. Jeg har altid haft en overbevisning om, når man har fået vist gamle civilisationer, hvor der er dækket op til morgenmad og whoopty, så var de væk-agtigt. Hvor blev de af, spørger man. Jeg er overbevist om, at de har fundet ud af og har arbejdet med at løfte deres bevidsthed for en hel civilisation. Eller i hvert fald for de mange. For det er også muligt, fordi Moder Gaia er og opererer. Hele universet er jo flere tidslinjer, flere lag på samme tid, som udspiller sig. Og det er jo et spørgsmål om, hvilken frekvens og bevidsthed vi vælger at logge ind i. Og det kan vi jo gøre ved at arbejde med os selv.
Ja, hvad mere har jeg at sige til det? Jeg glæder mig til at se dig på den her rejse og på den her dag. Med lys og kærlighed til dig og din rejse. Hej.